vidste jeg ikke engang. Ja, det er mig. Ja, den klæder mig. Det er derfor, du skal komme til. Hvad sker der med sådan? Der er en præmie til næste kryds. Må han komme på Kæmpehus for sin mor? Ja, det må han godt. Jeg har et ølkort her til Karsten. Hvor løber der jævn? Hvad er I? Jeg købte en noget. Jeg var frisk. Der kom stævnens første 300 nedrykker på bane 7. Karsten V. Hansen. Aalborg Vågningsteam. Bravo Karsten. Og tillykke med den første nedrykker. Det giver jo en kontant præmie til at starte med på 750 kroner. Og den vil her med overrække dig. Og trombonen, det er den vej. Vi laver en 20, så skal I stille spørgsmål. I Canada, har jeg hørt. Hun er mod hendes personrekord på 201. Kurt, hvorfor filmer du de der nedrykker her? Vi er jo en flok taber. Du går og ryster nu, at du er Danmarks største konge. Det er korrekt. Lige nu der fører du nedrykker til. Højere. Regner du med at beholde en føring til helt søndag? Der er mange starter endnu. Det er lige meget. Og mange bedst udstår om baneforholdet. Jeg synes, det er meget fint. Der er det, der skal være. Det er egentlig nemt fuld, da du spillede den første startdag ud af 4. Og lave de 300. Det gjorde være spil. Du skal have 15 kugler, har jeg hørt, med til weekend. Det er jo lidt halvt mange. Ja, men det er også 2 forskellige rulleringer, der skal spille på. Til normalt runde, der har jeg måske 10. Okay. Så det er faktisk meget lidt i forhold til. Så er du første plads i BK Rings stævne her. Det vil også lige give lidt for penge på. Ja, det er dejligt. Du har jo fået de første 250 for den første 300 serie i dag. Ja. Og så er der jo 3.000 kontant på søndag. Vi har så tak for interviewet, og så held og lykke i morgen og på søndag. Og så vil jeg håbe, at du når hjem til at komme over rækken. Jeg lover dig, at du kommer i top 5 mere end jeg tror, der kommer 7.300, men det er mere, end de kan slå dine kejler på 742. Det er jo halv mange over 3 serier. Ja, det bliver lidt svært for dem.